Velkommen til Chris' talkshow. I dag har vi professor von Højgaard med os, som vil fortælle os om det bestemte integral. Det kan bruges til forskellige ting i hverdagen. For eksempel i fysikken, der bruges det specielt til kinematik. Og ellers så kan det bruges til at regne arealer på det, hvis man skal have en bestemt størrelse. Jeg vil fortælle om det bestemte integrale. Hvis man har en funktion, så kan man enten differentiere det eller integrere det. Og det er det, vi kan se på den her skitse. Og det vi koncentrere os om, det er at integrere. Som sagt, så er det bestemte integrale, vi snakker om her. Det betyder, at man har to punkter. Hvis det er et ubestemt integral, så har man ikke haft nogen punkter. Det er selve definitionen for det bestemte integrale. Og det vi kan se her, det er, at hvis man har to punkter, A og B, så trækker man punkt B fra punkt A. Det vil sige, at man tager integralet af punkt B og trækker integralet af punkt A fra. Og på den måde så kan man for eksempel finde et areal af en punktmængde. Jeg vil tale lidt om, hvad vi nu kan bruge det bestemte integrale til. Hvis vi har en funktion som den her, så vil man kunne finde arealet ved at dele den op i trekanter og firkanter. Det er ikke muligt at bruge eller integrere funktionen, og på den måde bruge de her to punkter til at finde arealet. Og det er det ikke, fordi den er ikke differentialbar. Det kan man se, fordi den går op i sådan en spids. Det vil sige, at hvis man tegner en tangent på spidsen her, så kan man ikke finde en bestemt teknik, fordi man kan tegne en masse forskellige tangenter til den. Hvis vi går over og ser på den her funktion, så kan vi for eksempel finde arealet ved at se, at det er en kvart af en cirkel, og på den måde finde arealet. Men hvis vi ser på den her funktion, så er der ligesom ikke alle nogen metoder, vi kan bruge til at finde arealet. Og det er her, vi så kan bruge det bestemte integrale. Fordi den her funktion, den kan nemlig integreres. Og eftersom vi har to punkter, så må arealet kunne skrives som det har vi jo lige set, at i definitionen, at det er sådan, man kan skrive det. Og på den måde, så kan man finde arealet af den punktmængde, der er her. Nu vil jeg gerne forklare beviset for, at en arealfunktion er en stamfunktion. Det lyder lidt mere kompliceret, end det egentlig er. Det vi kan se på den her skitse, det er, at vi har ligesom det her delta A-område, som er det område, hvor vi gerne vil finde arealet oppe i henholdsvis en rød og en grøn firkant. Og for de her firkanter, der gælder så det her. Så først skal vi lige se på den her differensquotient, som ligger til grund for det, jeg kommer til at fortælle her nu. Det vi kan se her, det er jo, at den røde firkant, arealet af det må jo så være siden her til f af x, ganget med siden dernede, som så må være x plus h, altså h. Og den firkant, den er så mindre end delta A-området. Og det skriver vi sådan. Og så har vi endnu en firkant, som er den her f af x plus h. Og der kan vi simpelthen se, at den her side hedder f af x plus h, og siden hernede, det er stadig h. Så det må så være f af x plus h ganget med h. Og det kan vi så se, at den firkant er større end delta A-området. Så det skriver vi på den måde. Det vi så gør her, det er, at vi så dividerer med h. Det fjerner jo så h'et fra f af x her, den røde firkant, og det fjerner det vi gange med her. Det vi så får her, det er jo differensquotienten. Ligesom det, der ligger til grund for det, jeg også gør, det er, at det område her, delta A, det er stigende. Hvis nu området ikke er stigende, så er jeg nødt til at dele den op i flere firkanter. Eftersom at jeg antager, at hele det her område, når det hele det her område er stigende, så må den her hele tiden være mindre, og den der må hele tiden være større. Det vi skal gøre til sidste skridt her, det er, at vi så lader h gå mod 0. Det bliver altså en differentialquotient nu. Og det vi så får, det er, at f af x, den er både mindre og større end a mærke af x. Og når f af x er både mindre og større, så kan vi jo sige, at det er lige noget. For den kan jo ikke både være mindre og større. Og på den måde så beviser vi jo så, at en arealfunktion, det er en stamfunktion. Og på den måde så er det bevist, at man kan finde arealet af for eksempel en punktmængde, hvis man har to punkter. Her kan vi se en skitse af to funktioner, henholdsvis g af x og f af x.
Det man kan sige her, det er, at hvis man har to funktioner, så kan man finde arealet af det mellemliggende stykke mellem dem her. Det er det, vi kalder M. Det praktisk betyder, det er sådan set bare, at man på samme måde, som vi så før, siger f af b minus f af a. Og det vi kan se her, det er jo, at konstanten, der vil spille en konstant til, når man tager en integrale af noget. Og det trækker man f af a herfra. Og eftersom det her er minusparentes, så bliver konstanten her ændret ind af fortegnet, så kan man trække den fra. Og så står der faktisk bare f af b minus f af a. Det gør man jo så for hver punkt ved hver funktion. Og det er så det, man skriver hernede. F af x og g af x. Og det man så bare kan skrive det er, at man kan tage de her to integrationspunkter. B og a, og så kan man sige f af x minus g af x. Fordi det man gør, det er, at man tager arealet fra f af x og hele vejen ned. Og man tager arealet af g af x hele vejen ned her. Og når man så trækker g af x fra, så får man jo så, at det her stykke her, altså arealet af det her stykke, det bliver trukket fra tilbage, der har vi arealet af m. Punktmængden m. Og derpå så kan man finde det mellemliggende stykke areal. Det var meget spændende, det du har forklaret om det bestemte integral. Kan du give et eksempel på det? Det kan jeg i hvert fald. Vi kan meget nemt tage et eksempel på, hvordan vi finder arealet på et mellemliggende stykke. Jeg vil nu vise et eksempel på, hvordan man finder det mellemliggende stykke areal her mellem f af x og g af x. Vi har de to funktioner skrevet op her. F af x og g af x. 2x plus 1 og x minus 1. Det jeg så har gjort her, det er, at jeg integreret. Det bliver så x i anden plus 1x plus k på f af x. På g af x bliver det en halv x i anden plus 1x plus k. Så når vi har integreret de to punkter her, så skal vi se på vores integrationsgrænser her. Det er 2 og 4. Så det vil sige, det kommer til at se ud som, når vi slår det op, det bliver. Ligesom vi lærte før ved beviset, så hedder det b og a, det vil sige, at man siger 4 og 2. Så vi starter med at skrive f af x, fordi du har f af x minus g af x. Så vi skriver op her. X i anden, det bliver så til 4 i anden. Plus 1 gange 4. Og som vi lærte før, så de her to konstanter, de går ud med hinanden, fordi det, når man tager fra, så bliver det her minusparentes. Og så ændrer foretegnet sig, så bliver det plus k minus k. Og så behøver vi det ikke skrive. Det var det første punkt. Nu skal vi bruge den anden integrationsgrænse, punktet 2. Så det vil sige, at det er 2 i anden. Så det er en parentes her. 2 i anden plus 1 gange 2, og konstanten behøver vi ikke skrive. Så det var f af x her. Nu er den skrevet op. Vi skal så trække g af x fra, så nu skriver vi det. Så det er den første integrationspunkt, det var 4. Så det vil sige halv gange 4 i anden minus 1 gange 4. Og k skal vi ikke skrive. Vi sætter minus igen, så nu tager vi det andet integrationspunkt fra til punkt 2. Og så bliver det en halv gange 2 i anden minus 1 gange 2. Sådan. Nu har vi altså lidt længere udregning, men vi vider den bare over i små stykker. Det første vi kan se på det her, 4 gange 4, det er 16. Plus 1 gange 4, det er 4. Summen af det her, det er 20. Så skriver vi her nu. Ser vi på parentesen herovre. 2 gange 2, det er 4. Plus 1 gange 2, det er 2. Samlet set så giver det her 6. Skriver vi her. Eftersom det er minusparentes, vi ophører, så bliver det så minus 6. Så vi her. Så kan vi liste det her ud. Og samlet set, så giver det jo 14. Godt. Så kan vi gå over og se på g af x herovre. Først vi kan se på, det vi kan sige 4 i anden, det gav 16. Det er en halv, eller gange med en halv, det giver det så 8. Minus 1 gange 4, det er 4. Samlet set, så giver det jo så 4.
ser vi over på parentesen her. 2 gange 2, det er 4. Gange en halv, det er 2. Minus 1 gange 2. Det er som sagt 2. Det giver 0. Og så er det jo fuldstændig lige meget, fordi om du trækker en ophører minus parentes med 0, det giver stadig 0. Det giver minus 0. Det kan man ikke sige. Så det der står, det er 4. Så det vi har, det er 14 minus 4. Det skriver her. Og samlet set, så giver 14 minus 4, 10. Så det vi får, det er, at arealet af et mellemliggende stykke her, det bliver 10, når vi har de to funktioner fx og gx. Tak fordi du vil komme, professor, og tak fordi I så med derude. Næste indslag vil omhandle delfinens udryddelse i Panama.